Det var forberedelsen til entreprisen, hvor jeg nu har to terrænmodeller, og det andet, det kan man ikke umiddelbart se herinde. Jo, der er nogen, der hedder det, men det er altså nogle af de lidt ældre. Jeg gør lige det, at jeg går ind og opdaterer her. Så skulle den gerne komme frem med de sidste nye, og så går jeg derind, hvor der står Modify. Så skulle jeg gerne kunne få de sidste filer frem. Jeg kan se, det er for den 19. så det er nok en gang til den 5. december. Det er nu, der er bygningsmodel til jord og beton. Den burde jo hedde jord og beton bygningsmodel. Så er der terrænmodel, den burde hedde jord og beton terrænmodel. New, og så der den her. Så jeg har altså tre filer, der godt kunne trænge til lige at blive opdateret lidt. Så de er her. Dem vil jeg lige omdøbe, sådan, så der kommer til at stå jord og beton. Så jeg går altså ind under View Online. Og så logger jeg ind her. Jeg kommer ind under projektet. Jeg går ned under udbudsprojektet. Her kan man godt, hvis man har mange filer, eller nu har jeg jo rigtig mange, fordi jeg har gennemgået det ved mange klasser, så der vil jeg kunne måske med fordel lave en undermappe herinde. Og så får man få lagt med. Og det vil jeg faktisk lige prøve at vise her. Så hvis jeg nu siger udbudsprojekt her, jeg vil sige, har man ikke så mange filer i forhold til sin gruppe hjemme, så kan man sagtens nøjes med det, og det kunne man også. Men altså, hvis man gerne vil have lidt mere styr, hvem der har været, så kan man lave en undermappe herinde, og den undermappe, den vil hedde A6 og Y40, som er jord og beton, og så vil jeg kalde den beton, og så initialerne, for eksempel mine initialer her. Det vil så være den i gruppens initialer, som der nu arbejder med det. Så nu har jeg en her, der hedder A4, Y40, jord og beton, og her der går jeg så ind og finder dem, som er blevet loadet op, og der kan du godt være, at jeg skulle søge efter last updated. Der ligger nogen her. Den fil, der ligger der, skal jeg bruge. Det er bygningsmodellen, den skal lige døbes om. Det gør jeg lige om lidt. Så er der terrænmodellen new, og så er der terrænmodellen eksisterende. De her tre, den går jeg lige ind og siger move til, og så ligger under jord og beton. Så skulle de gerne ligge hernede. Det næste, jeg så gør, det er, at jeg går lige herind og siger rename. Fordi jeg fik glemt at fortælle, at det var jord og beton. Ikke at man ikke kan se det her, for det kan man, men det giver måske lidt mere mening ved at gøre det. Jeg bruger ikke små bogstaver, når Z er med stort. Jord og beton, og da det ligesom er et eller andet, jeg skal gentage dernede af, så siger jeg lige Ctrl-C og siger OK til det. Går herned, rename, siger Ctrl-V, jord og beton, terræn, siger OK. Det samme gør jeg hernede. Rename. Ctrl-V. OK. Så nu har jeg de tre modeller liggende her. Jeg hopper ned i min Revit-version. Opdaterer her. Så har jeg mit udbud her. Og de ligger her. Men nu skal man jo lige huske på, at når jeg nu ser filerne her, så har de jo formentlig været, eller det er det, når man smider MobBeam 360, så genererer den altså nogle lokalfiler. Og de lokalfiler, de ligger inde, godt gemt inde under Autodesk, når man genererer dem automatisk, og de hedder nogle helt andre navne, end man skulle tro, men de ved godt, altså i selve strukturen ved de godt, hvad de hed oprindeligt. Og for ligesom, at det rette navn skal slå igennem, når jeg retter navnet, så er det en god idé lige at åbne dem. Og derfor så åbner jeg lige de forskellige modeller, og jeg slutter af med at åbne den sidste. Det bliver terrænmodellen, der hedder New. Den åbner jeg så til sidst. Så jeg åbner først denne her. Og her der vil I se, den hedder altså ikke jord og beton, fordi den åbner sådan set lokalfilen på baggrund af denne her centralfil. Og derfor er den ikke opdateret, før jeg lige trykker herhen og siger opdater. Og så skulle den jo gerne, her der kan I se, der står jord og beton, så skulle den gerne ændre navnet herovre. Og det gør den nu. Så nu er, man kan sige, lokalfilens navn stemmende overens med centralfilen, som ligger oppe i BIM 360. Nu lukker jeg den her ned.
Og så åbner jeg så. Det var den, der jeg lige har åbnet. Så jeg åbner bygningsmodellen, tror jeg nok. Det finder jeg lige ud af, om det var. Det kunne godt se rigtig nok ud, det jeg gør her. Ja, det var bygningsmodellen, og den opdaterer jeg også herovre ved lige at køre igennem her. Og der kan I se, der står jord og beton, så den skulle gerne ændre på navn. Det kan godt ske, alt efter hvor hurtig man er til at gå herind og åbne den og lukke den, at det ikke slår igennem. Så må man lige prøve at trykke en gang ekstra. Så kan jeg også varmt anbefale, at man opdaterer sin modeller sidst på dagen, når man har gjort det her, så man markerer herom, og så siger man publish. Det vil jeg ikke gøre nu, men det vil jeg gøre når til allersidst, fordi der er stadigvæk et arbejde, der skal gøres, og nu går jeg ind og vælger new, altså terrænmodel new. Og i og med, at jeg kommer til at arbejde lidt med faser, kan man sige. Nu er det nok hovedsageligt new, jeg vil arbejde med. Så vil jeg bibeholde de her, men ellers kan jeg, så vil jeg gå ind og se, hvis den oprindelige fase, jeg vil kigge her, der står der nede med fasefilter, hvor man kan gå ned og ændre på det her, hvilken fase det er, man kigger i. Vi står i new construction, så alt, hvad jeg laver, det er new construction, og den har jeg også sat til new construction. Indtil videre. Det jeg nu gør, det er, at nu loader jeg min bygningsmodel ind, og så retter jeg herinde, og så viser jeg først til sidst, fordi der er ingen grund til at gøre det mere kompliceret end som sådan. Så jeg viser, hvordan man kan se, hvor meget jord, der vil blive gravet ud i forhold til den oprindelige terrænmodel, og det kan Revit faktisk godt håndtere. Normalt, når man klikker på sådan en terrænmodel, så vil der kun stå lidt om noget areal hernede. Men hernede, når vi begynder at arbejde med to terrænmodeller, så kan den ene terrænmodel, som er den eksisterende, så vil man ud fra den nye, altså den, der kommer efter tidsmæssigt fase. Nu kan jeg lige prøve at gå op her og klikke på faser. Altså, der er to faser inde, eksisterende og ny. Så den terrænmodel, der nu hedder ny, når lige så snart jeg får den eksisterende model ind og lagt ind det samme sted, vil der komme nogle ekstra oplysninger ind her. Der vil simpelthen stå hernede, hvor meget jord, der er fjernet, og meget, der er lagt på. Jeg starter lige med at smide min bygningsmodel ind. Den ligger jo under udbud, under jord og beton. Man kan sige, at denne her, der er ikke kun én fil, jeg arbejder i. Jeg arbejder med tre filer, og derfor er den en lille smule mere kompliceret end nogle af de andre entrepriser, når man kigger på antallet af filer. Derfor kan det være en god idé at oprette en undermap til den. Jeg går ind og tager min bygningsmodel, og så skal der stå til by shared coordinates og siger åben her. Så har jeg et plan herop, der hedder stue. Det vil sige, der har jeg mit stueplan, så har jeg noget, der hedder foundation. Den der har jeg ikke brug for, den ser jeg delete til. Og jeg sletter faktisk også de andre. Delete. Kigger på stueplan. Det ser sådan her ud. Og nu vil jeg så lave en udgravning, men inden jeg laver udgravning, så vil jeg gerne, sådan så jeg ser sådan set kun fundamentet. Og det gør jeg ved at højreklikke her og sige Duplicate View. Og den højreklikker jeg og siger Rename. Og kalder det Fundament. Og så kan man så sige, at jeg ser jo ikke fundamentet. Nej, det gør jeg ved at gå ned under Edit og sige, at jeg skal skære et stykke nede. Det kunne være... Nu ligger stueplanen jo lidt højere end det andet, så jeg sætter minus 200. Nej, minus 100. Og så siger jeg bare level below her. Eller unlimited, siger for sig. Men man kan også sætte et andet. Det er op til jer selv. Den kigger fra 3200 op til 2300, det er okay. Nu vil jeg kunne se de forskellige. Jeg skærer faktisk her i terrænet. Jeg kan også se, at der er jo ikke skåret ud, så der er noget terræn inde i mit gulv faktisk. Både her og her, og fordi terrænet ligger lidt højere. Jeg prøver lige at lave en section. Og den behøver ikke at gå så langt ned. Og så kan vi faktisk ligesom fornemme, at terrænet
det går op her. Det skal der jo selvfølgelig skæres ud til, men det er jo den her entreprise ligesom at sørge for, at der bliver skåret rigtigt ud her. Jeg har jo taget udgangspunkt i stueplan, og så er jeg gået minus 100 ned, og derfor skærer jeg hernede et sted. Og fundamentet ligger jo en lille smule højere i denne her side, end det gør i denne her side. Og hvis det er selve fundamentet, jeg gerne vil skære ud til, så kan I også se, nu ser jeg fundamentet her, det er ene side, og her der ser jeg så min bygning. Og i og med, at det er forskudt, så kunne jeg jo godt lægge, i grunden kunne jeg godt ændre min viewing, så jeg kommer så langt ned, at jeg kommer helt under. Jeg kan lige prøve at gøre det. Der er to måder at gøre det her på. Den ene måde, det er, som jeg gør det her, hvor jeg går ind og så siger, jamen jeg går måske 500 ned. Og siger apply. Så må man se, at jeg skærer lidt mere i fundamentet. Her ryger jeg helt ned i fundamentet nedunder. Og her, der kommer jeg ned og skærer i de der ligatermblokke, der ligger der. Så kan man sige, at bredden af fundamentet det samme. Det er det jo her. Og hvor bred er fundamentet så? Det er 450. Og hvis man går ind og læser om fundamenter i ESB-anvisning 254, så vil man se, at det, så vidt jeg husker, for sådan en byggeri som det her, skal være minimum 450 mm. Mens at fundamentet, så vidt jeg lige husker, for skillevæg, skal være minimum 500. Jeg går ind i fundamentet her og kigger direkte her. Og her der vil jeg så begynde at finde ud af at skære ud. Og nu er det sådan, at jeg vil bruge building pads til at skære ud til. Og det har lidt at gøre med, at det er den nemmeste måde faktisk at skære ud i terrænet. Der er andre måder, hvor man kunne skære ud i terrænet på, men den er mere besværlig og tager noget længere tid. Så jeg starter altså med at lave nogle building pads, men building pads i Revit har sit helt eget liv. Det svarer jo nærmest til, at man kan lave et terrændæk, bygget simpelthen strukturen op ved at simpelthen lave terrændækket herinde, og så skærer den ud. Man kan gøre det, at man, og det er den proces, jeg vil vise, at bruge de her building pads en lille smule mere konstruktivt. Jeg kan ikke lave en building pad inde i en building pad, det kan simpelthen ikke lade sig gøre, men hvis jeg tager ligesom man skræller et løg og starter udefra og laver en skive for en skive, indtil jeg arbejder med, så vil jeg faktisk kunne vise en proces i min udgravningsplan. Og der er en building pad, man kunne sådan set godt have en fælles linje til en anden building pad. De må bare ikke gå ind over hinanden. Det kan Revit ikke håndtere. Og derfor så bliver det lidt specielt. Jeg starter med udvendigt med at lave en muldafrømning udenfor her. Og jeg skræller ca. 30 cm af. Jeg har lagt et link om på fronten, hvor man kan læse lidt om muldafrømning. Ellers kan man google det. Og så finde ud af, om jorden, hvis man skal have fat i den jord, der er levende. Og vi skal have reetableret et terræn bagefter med træer, og der kan både gro græs og buske og træer, jamen så kræver det faktisk noget muld, der er bæredygtig og levende. Så jeg starter sådan set med at hoppe op under Marsing and Site, og herinde der vælger jeg så en building pad. Og det vil sige, at i og med det bliver efter løgmodellen, eller løgringmodellen, så starter jeg med den yderste, og af hensyn til at undgå problemer med jorden, hvor vi går ind og eller traktose, hvor man kan gå ind og så sige, jamen hvis det bliver kørt meget på jorden, så bliver den jo også ødelagt, så derfor graver jeg et stykke af. Og så må man vurdere, hvor stort er det arbejdsfelt, vi nu graver af. Ja, det vil være omkring 1,5 meter, 2,5 måske. Så hvis jeg nu tager de ydre punkter her, så jeg går cirka 2,5 meter ud. Og så går jeg helt ind til bygningen, her hvor jeg skal lave fundamentet. Jeg starter med at se, om jeg kan tegne en linje rundt om fundamentet. Og der er jeg nu ikke sikker på, at jeg kan bruge den der. Der er ikke rigtig noget at tegne efter, men den der kan jeg måske bruge. Så jeg kan prøve ind og se, om jeg kan ramme. Om jeg eventuelt kan ramme rundt. Nogle gange kan man nemlig være heldig. Og simpelthen kunne vælge hele bygningen. Jeg skal lige se. Nej, det kan jeg altså ikke. Så jeg må bruge den her. Jeg kan ikke, desværre ikke vælge det hele, men jeg må så tegne efter det. Så jeg gør det, at jeg tegner den der, og går herned og tegner den linje der. Og så laver jeg, så tegner også alle de andre. Den der. Når der ikke må være huller i, så samler jeg alle hullerne ved hjælp af Trim Extend. Sådan her. Og så går jeg cirka 2,5 meter ud, så jeg laver en offset her på 2,5 meter,
Sådan. Bruger copy. Der. Tager det yderste punkt der. Og herfra. Og hertil. Og så samler jeg de linjer. Sådan der. Heroppe, der hedder det en pad. Der går jeg op og siger edit time. Og siger duplicate. Og her kalder jeg det mulafrunding, og så siger OK til det. Faktisk er der jo mere, der vil også være alt det mulafrunding derinde, men der, i og med at jeg ikke kan tegne en building pad oven på en anden building pad, så går det galt, så bliver jeg nødt til at bruge løgmodellen. Det vil I kunne se, ja, jeg kan søge på nettet om det også, og så vil I kunne se noget. Denne her, den går ind og siger edit, og finder ud af, hvor tyk skal den sådan set, hvor meget mul skal jeg trække fra. Det er cirka 300. Hvilket materiale det er, nu vil det her være jord, det kan man jo så sige, det er jo også fint nok, den har jo betegnelsen jord, så det er godt nok at sige OK til det, og OK til det. Hvilket level skal det være i? Jamen det er i level stue. Stue, der kan man så sige, at det kommer lidt an på, hvor vi er henne i terrænet. Hernede der er vi faktisk over terræn, og her der er vi under terræn, fordi det går opad. Men det bliver nogenlunde, og det bliver jo ikke helt jævnt, men nogenlunde et lag, der bliver trukket af. Så nogle steder lidt mere, nogle steder lidt mindre. Så det vil kun give en cirka mængde. Men lad det være sådan her i første omgang, og så siger OK. Hvis jeg går ind og kigger i min section, så vil man nu kunne se, at vi har noget, der er en anden signatur. Det er det jord her. Jeg vil sige, der er 66 kubikmeter. Når jeg kigger på det, der ligger udenfor her, som er trækket af. Nu må jeg så sige, her der ligger det op over terræn. Det vil altid fjerne det terræn, der er. Så hvis jeg tog det her og trak ned, så må man se, så fjerner den også terrænet nedunder. Så man kan sådan set godt gå ind og lægge det her ned, og så sige, om det skal være minus 400 for eksempel, og så lægge det på den her måde her. Det er fint nok. Så nu ligger min building pad, kan man sige, jeg har flyttet ned. Mulafrømningen ligger altså minus 400 nede, men det er stadigvæk den samme mængde jord, selvom det ikke er fuldstændig korrekt. Hvis vi kigger i en 3D, er det, så kan jeg gå ind og se, om den der, den gider jeg måske ikke at kigge på her, så jeg vil lave en duplicate view. Duplicate. Rename. Og kalde den 3D. terrænmodellen U. Jeg starter med at skjule denne her. Sådan her vil jeg gerne se det. Så man kan ligesom fornemme, der er gravet noget. Så det er min terrænmodel nu. Så hopper jeg op under mit fundamenter igen, som jeg ser det her. Og der vil jeg gerne tegne mit fundament. Og mit fundament er jo 450, så jeg går ind og laver en ny building pad. I denne her. Den building pad, der ligger. Der ligger en. Så jeg kan ramme den. Kan jeg ikke. Der var den. Jeg tager den her mulafrunding, og i og med, at jeg skal bruge næsten det samme, bare ikke den ydre linje, så siger jeg Ctrl-C og håber på, at det virker. Så går jeg op under Paste, siger Align Same Place. Det fik jeg lov til. Så tager jeg den, der hedder mulafrunding her, går herind, siger Edit Type, når jeg siger Duplicate, og så kalder jeg fundamentets udgave. OK. Siger edit. Siger 900. Siger OK. OK. Nu kan man sige, nu vil den jo se en lille smule mærkelig ud. Den ligger jo oven i en anden, og det snakker jeg om. Det kan jeg ikke rigtig lade sig gøre. Og dog kan det lidt, men... Så den, der ligger nederst, det er den der. Den skal jeg have fat i, så... og ændret på, så jeg går op under min
fundament her, og så skal jeg have fat i den, der hedder fundamentsudgravning pad. Ser jeg det i boundary? Tag fat i den der, siger delete, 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 delete. Og her håber jeg så på, at jeg kan lave en offset på 400. Offset her. Sæt den til 450. Vælge copy. Der var den. Så brug offset, altså denne her, gå op og brug offset, sæt den til 450, gå ned her, og brug tabulatortasten, og så klik. Så er den linje blevet lavet, og den går, ligger i minus 400, og den går 900 ned. Jeg siger OK til det. Et eller andet kunne den ikke helt lide. Jeg prøver lige at se, om det ser rigtigt ud. Det ser nogenlunde rigtigt ud. Den her skal længere ned. Brug align. Der. Så ligger den det rette sted. Den skal faktisk herop til, så den højde, hvis den skal passe. Herop der ligger den en lille smule for højt. Og her der er det, ligger den nogenlunde. De går i hvert fald ned i den rette dybde, så den får lov at ligge, som den er her. Det er nogenlunde. I grunden skal man jo sige, at det skal graves ud op til overkant her. Så denne her, den burde jo sådan set skulle gå nok 200 højere op. Jeg kan lige måle, hvor meget det er herfra. Her til 180. Så den der skal være 180 højere. Så edit. Så det skal være 1080. Og så skal den flyttes 180 opad. Move. Så ryger jeg det op til terrænet her. Jeg kigger lige i min 3D. Ser sådan her ud. Så er jeg fat i den der. Højreklik. Og så vil man nu kunne se, hvordan der er fjernet og udgravet til fundamentet. Grunden til det fungerer, det er fordi der er en pad her, der er en anden her, og nu kan jeg grave ud til mit terræn. Det bliver så den inderste del af det. Og det skal jo så graves ned, så det passer til terrænet. Det bliver i næste video.